Velkommen til Møns Klint, og velkommen til historien om Danmarks fødsel. Bag ved mig står 8. klasse fra Møn Friskole. De skal ud og opleve noget, de aldrig har prøvet før. Vi skal køre mountainbike i Danmarks mest kuperede terræn. De skal ind og se den mest avancerede 3D-biograf i Nordeuropa. De skal ind og opleve Danmarks mest moderne, interaktive udstilling. De skal have en dag, som de aldrig nogensinde glemmer. Velkommen til Møns Klint. Når I kigger op, der hvor træerne er ved at falde ud over, lige dernede under 30-40 meter under, yngler vandrefalken, verdens allerhurtigste dyr, kan flyve mere end 300 km i timen, og jagter og rammer sit bytte med flere hundrede km i timen, så dem ihjel i luften, som yngler heroppe midt af de allereneste steder i Danmark. Herude på Møns Klint kan man opleve historien om Danmarks fødsel, og det skyldes, at under hele Danmark, der ligger der kridt. Her på Møns Klint, der stikker det højeste op, det er toppen af det danske kridtfundament, det er historien om Danmarks fødsel. For cirka 50-70 år siden, der faldt der regn, som vi kender det heroppe, og det blev filtreret ned igennem alle de her jordlag og ligger nu dybt inde i kridten som fuldstændig rent kildevand, og det er det, der pibler ud, og det er det, man kan drikke, og det er fuldstændig gratis. Det er for fedt på Møns Klint, mand!